Musse, det er vores sidste kræmmertur, og det er regnvejr. Ja, det er det jo. Så, Og du er i knaldhamrende godt humør. Ja, det skal jeg love for. Det var så hyggeligt at være sammen med. Ja, det er skide hyggeligt. Ja. Vi ses, der er ingen mennesker, vi tjener ingen penge, og vi sætter bare her. Det går til penge og drikke kaffe og ryge cigaretter, og det er noget scheisse. Det er det. At det er ikke sådan, jeg gerne vil have det. Det er det ikke. Du kan jo ikke sælge, når du er og så sur. Så er der, når der er nogen, der kommer forbi, så siger de, at det er synd for os, ikke? Jo, og det er synd også for det er os. meget synd for os. Det er synd for os. Ja. Ej, kommer jeg en flot dame, det er sikkert en fin. Ej, Ved du hvad, det må fanden... Ej, hvor må det være koldt. Ej, hun er helt meget pæn. Jeg var helt koldt. Jeg har da bestiget en glædtag. Det var ikke koldt, fordi så bliver tøjet ikke vådt. så bliver tøjet ikke vådt. Det var snedigt, så har vi lært det i dag. Ja, det kan man jo også. Nå, Musse, hvad hedder det? Folk de går med hætte på, og så arme og kort, så godt så. Jeg ved ikke, om jeg har penge med til at stille. Det var godt. Det ved jeg ikke, om jeg har.